Hej og velkommen til BookTube. Er du vild med heste? Og er du vild med enhjørninger? Den her serie Horn og Vinger, den handler om lige netop det. Her kan du møde Måne, som ikke har nogen mor og far, men heldigvis blev fundet af Villa, dengang hun var et lille føl. De bor i et område, hvor der er en hel masse heste med horn, og i området ved siden af bor der en masse heste med vinger. Desværre så er de to slags heste blevet uvenner. Hvordan det går med det, det kan du finde ud af, hvis du læser denne her, som er den første bog i serien, og den hedder To slags heste. Du kan lige se, hvor tyk den er, og så kan du også lige se, hvordan det så ud dengang, at Måne var lille, og her kan du se, hvor meget der står på siderne. Der er tre bøger i serien. Og du kan finde dem alle sammen inde på e-regionen Go. Og den her første bog, den kan du både læse som e-bog eller lytte. Så hvis heste og endnu flere heste, det lige er noget for dig, så kan det være, at det er den her bog, som passer til dig. Rigtig god læselyst.